jeg kunne godt tænke mig at lave min tryllekunt. Og til min tryllekunt, så skal jeg bruge 3 Rolex-ure, 20.000 kroner og 30 frivillige. Så I kan bare komme op, når I er klar. Okay, vi kan så også sige, 10.000 kroner, 3 frivillige og en hund. 20 kroner i Anders Sandmur, så bare en der hjælper mig. Morten, ja. du er nok hurtigt ind på scenen. Jamen det er fordi, jeg synes, der skal ske noget. Ja, men det skal vi altså ikke lige nu. Det er i hvert fald ikke dig, der er på. Men jeg kan altså høre, at du har meget at lære endnu. Jamen det gør væk. Ja, det kan jeg høre, tak. Men måske du skulle lytte efter det næste indslag, for der er der virkelig tale om at forberede sig, øve sig og præsentere sig godt. For andet år i træk, der taler de godt for sig i Odense. I hvert fald når det gælder den gyldne mikrofon. Så tag godt imod JCI Odense. Værsgo. Du vil fast gerne med de her to her i formiddag. Hvordan vil du forklare dem? Jamen, den fik jeg i morgen på. Den fik du med posten. Og hvad er med den her? Den havde du også på dig? Ja, den var i samme kuvert. Det vil sige, at der er nogen, der sender dig kondomer og vaseline med posten. Ja. Og så var der et brev også. Kan du ikke selv høre, hvor dumt det lyder? Hvorfor? Hvem fanden sender kondomer til dig med posten, Anders? Det kom på posten i morgen sammen med et brev fra JCI et eller andet. Jeg kan ikke huske det. Og man kunne vinde en rejse. Man kunne vinde en rejse? Så stod der også noget om, at man kunne blive bedre i præsentationsteknik. Er det noget for dig? Det kunne da godt være. Jamen, hvis man nu skal sige noget til en masse mennesker, så er det jo godt at være god til det. Nu skal vi have nogle facts på bordet. Hvis jeg skal på nogen måde kunne tjekke det her op, så skal jeg vide præcis, hvornår foregår det, hvad er det, der skal ske, og hvad er det for nogle præmier, man kan vinde. Man kan vinde en rejse, hvis man er god til at holde en tale. Og hvis man ikke er god til det, så kan man være med alligevel, og så bliver ens præstationsteknik bedre. Så en konkurrence der, hvor lang tid skal man tale den? 5 minutter første gang, og så er det 5 minutter anden gang i semifinalen, eller hvad det nu hedder. Og så er det 7 minutter til sidst, og så kan man vinde den der rejse der. Hvad skal man så tale om? Bongbongland som selvstændig stat. Det var en god idé. Ja, Så var det udmærket idé. ja. Det er ikke andet end 20 knægte og bavianer, der går rundt i Bongbongland. Og når man så vandt den rejse, så kan man også vinde den her. Den der? Ja. Du er ikke kropsvisiteret inden for til det her forhør. Men jeg kender den. Det var godt sagt, at han sagde for en fuldstændig. Det er sandheden. Derfor at jeg tager ind i dag. Det vil gerne vide, hvad er sandheden bag det her? Sandheden er, at alle taler om det. Den gyldne mikrofon.dk. Og så kan man vinde rejse til udlandet, og man kan vinde nogle andre fede præmier. Det stod jo også i det der brev. Andre fede præmier. Og hvad så med den her? Ja, den var med, fordi at så kunne man få tungen på glid. For at kunne være med i den her konkurrence, så skulle man melde sig til inde på internettet. Og høre, at det stopper her. Og det her bevismateriale, det tager jeg. Og når jeg kommer tilbage, så har vi tømt den der. God fornøjelse. Alle formænd i løbet af de næste par uger modtage en pakke fra en gyldne mikrofon på tungen på glæde.